Okay, den der lampe er ikke tændt, fordi jeg havde kun én stikkontakt. Hej alle sammen, og rigtig mange gange velkommen tilbage til min kanal. Piger! Så i dag, der skal jeg filme en meget efterspurgt og længe ventet taskesamling, fordi at, det er ikke nogen hemmelighed, at jeg måske samler lidt på tasker, og jeg kan bare virkelig godt lide tasker, og det er sådan lidt i alle prisklasser, og i hvert fald på min Instagram, så hver gang jeg ligesom viser en taske, så bliver den bare rigtig sådan meget spurgt ind til, og mange spørger, hvor jeg køber mine tasker og alt det her. Så jeg tænker bare, at jeg vil samle det hele i den her video, hvor at jeg sådan viser jer alle mine tasker, og der er en del, faktisk. Og så vil jeg egentlig bare i den her video gerne fortælle lidt om mine tasker. Både sådan baggrundshistorien ved dem, men også bare sådan generelt. Ja. Det skal lige sige, at jeg er altså ikke nogen taskenørd. Jeg synes bare, og jeg har et eller andet for tasker. Jeg synes virkelig, det kan gøre meget for et outfit, og jeg kan bare virkelig meget op i det. Nogle har det med sko, andre har det med jakker, så jeg har bare sådan tasker. Det skal også lige sige som en disclaimer, det er selvfølgelig ikke for at sidde og blære mig og prale. Det er bare en efterspurgt video, og det er noget, jeg selv går rigtig meget op i, og elsker at se andres taskesamlinger. Så ja, det er selvfølgelig bare sådan, så I måske også kan få lidt inspiration, hvis I går og mangler en taske. Men inden vi hopper ind i mit taskeunivers, så vil jeg bare lige fortælle jer, at den her video altså er sponsoreret af Nextory. Det er den her lydbogsplatform, som I måske allerede kender til. Jeg har i hvert fald snakket om den længe. Og jeg er ekstremt glad for at have et samarbejde med dem, fordi jeg virkelig, virkelig sådan føler, at det er et produkt, jeg kan stå indenfor, og ligesom en platform, jeg kan stå indenfor. Nextory, det er i hvert fald en app og ja, en platform, hvor at man kan lytte til lydbøger og læse e-bøger. Jeg ved ikke med jer, men jeg er ikke sådan en, der lige får sat mig ned og læst en bog, selvom der findes ekstremt mange gode bøger derude. Jeg ved ikke, om det er bare mig, der er så mærkeligt. Men jeg foretrækker faktisk at lytte til sådan noget, for eksempel podcast eller lydbøger frem for musik. Det, der er smart ved lydbøger, det er også, at du kan ligesom lytte til en bog, mens du laver andre ting. Og det er det, jeg synes er mega smart, fordi at jeg hører vitterligt lydbøger konstant. Det er sådan, når jeg gør rent, når jeg er ude og gå en tur, når jeg rydder op, vasker op, når jeg går i bad, når jeg gør mig klar. Altså det er sådan, der er bare hele tiden en bog, jeg lytter til. Lige nu, der lytter jeg til Irinas bog, og den kan jeg helt klart anbefale. Jeg er altså ikke færdig med den endnu, men jeg synes simpelthen, den er mega god indtil videre. Jeg er også typen, der rigtig godt kan lide at høre selvbiografier. Jeg har også selv skrevet en bog, som hedder Untitled. Hvis I gerne vil prøve Nextory af derude, så har jeg en rabatkode til jer, som giver jer 45 dages gratis til Nextory. Og det skal lige siges, at det her det er til alle nye medlemmer, så hvis du allerede er medlem, så gælder den her rabatkode desværre ikke. Men hvis du sidder derude og ikke har prøvet Nextory nu, og egentlig gerne vil prøve alt det her med lydbøger, halløj, så har jeg en rabatkode til jer, der giver 45 dages gratis, og det er Louise45. Og hvis I synes, det lyder interessant, og hvis I synes, at det lyder som noget, I gerne vil prøve af, så kan I bare gå ned i min beskrivelseboks. Der har jeg i hvert fald lagt et link, og det kan I trykke på, og så bruge min rabatkode, og komme i gang med hele det her lydbogs univers. Der findes i hvert fald utallige lydbøger derinde, og det er bare at komme i gang. Altså, på 45 dage, så kan man altså også nå at høre mange lydbøger, for det går bare hurtigt lige pludselig. By the way, om sommeren, der lyttede jeg så meget til lydbog, mens jeg lå og solede mig. Bedste trick til at kunne ligge og holde det ud og ikke kede sig for meget, altså det bedste. Fordi man kommer helt ind i sådan en verden, og man forestiller sig det, og sådan. Det er fedt. Udover det, så har mange af jer måske set, at jeg har udgivet min første kollektion med Naked, og det er jeg mega, mega glad for. Lige nu, der har jeg faktisk også et outfit på fra min kollektion, og ja, jeg har tagget her ved siden af, der står bare Louise Madsen x Naked, og jeg synes, det er sindssygt. Det er så fedt, og ja, der kommer også flere kollektioner i fremtiden, så folk har taget virkelig godt imod den, og det er jeg simpelthen så glad for. Der er nogen, der siger, at jeg har lavet de perfekte jeans, og det er også det, jeg prøvede. Det er også dem, jeg har på i dag. Jeg har den her sweatshirt på, fordi jeg elsker sådan nogle her sweatshirts. Og så har jeg gjort sådan, at den sidder stramt op i halsen, fordi det elsker jeg. Og at den her neckline, den er sådan lidt bred i det, fordi det kan jeg også godt lide. Så har jeg gjort fittet sådan, så at de her ærmer, de er sådan lidt balloon. Ærmer, sådan lidt ballonærmer, og det synes jeg også bare altså, giver et virkelig fedt sådan, twist. Og så her, så cropper den egentlig bare. Og det der med den, det er det blødeste materiale indeni. Altså den er så blød indeni, den er så rar, og den er bare perfekt. Og den her kan man få i beige og hvid. Jeg havde ikke engang set. Okay, jeg starter lige om lidt. Og så har jeg også mine jeans på, som er sådan nogle, jeg har lavet mid-waisted. Og så fitter de egentlig bare sådan straight. Overdelen her, den har jeg i en størrelse small, og min underdel her har jeg i en størrelse 38. Og hvis I gerne vil se mere til min kollektion, så vil jeg selvfølgelig også lægge et link nede i beskrivelsesboksen til den. Så nu skal vi til min taskesamling, og lad os bare hoppe ind i det.
Så jeg har lige mine to assistenter her ude på den anden side, og det er Sara og Aya. Sig lige hej. Hej. Aya har lige kastet en taske til mig, og det er den her lille, jeg ved ikke, hvad man kalder de her små til her skuldertest. En lille skuldertest. Yeah. Og den er fra Naked i det her sådan imiterede, jeg tror faktisk, de kaldte det krokodilleskin. Det er jo ikke ægte, men altså, ja. Men det er i hvert fald den her, jeg gik så meget med den i sommer, og den passer bare, jeg synes bare brun. Det er bare virkelig en farve, der sådan er blevet meget ind. Og den kan bare lige have alt, hvad man lige skal bruge, altså sådan en telefon, og der er også lige et lille rum herinde. Og den er i hvert fald fra Naked, og den er jeg super glad for. Jeg gik i hvert fald virkelig meget med den i sommer, så den er bare sådan perfekt til, når man lige skal ud døren, eller ja, et eller andet. Kom. Okay, så næste taske, den er faktisk også fra Naked, og det er fra det seneste samarbejde, jeg har haft med dem. Og det er den her taske, jeg er fuldstændig forelsket i den. Det er faktisk også den, jeg har mine ting i lige nu. Jeg har sådan, ja, alle mine ting liggende i den. Men den er i sådan noget lækkert, sådan blødt materiale, og så er det den her sådan, ja, mønster på. Det er også en skuldertaske, hvor man bare lige kan have sådan det vigtigste i. Og jeg synes simpelthen, den er så flot. Jeg kommer til at gå virkelig meget med den. Jeg går allerede med den sådan til hverdag nu, så den er jeg virkelig glad for. Det er min yndlings, tror jeg. Så går vi lige lidt op i prislaget, og som I kan se her, så har jeg en Prada-taske, som jeg købte i Prada her, lige hernede. Men jeg var nede i Prada en dag, og så synes jeg egentlig bare, at jeg skulle lige forkæle mig selv med en taske. Og så købte jeg den her. Jeg mener, den kostede 4.500 eller 5.000 et eller andet. Og det der, det er en sådan en crossbody, som man kan have rundt om her. Og så er den sådan lidt street i det, og så er den sort. Og så er det i det her nylon-materiale, som Prada laver ret mange af sine tasker af. Den har jeg faktisk også gået virkelig, virkelig meget med. Det har også været min go-to-taske i virkelig mange måneder. Lige nu, der bruger jeg den faktisk ikke så meget, men ja, der er også sådan to rum, når man åbner den her. Der er sådan et større rum, og der kan vitterligt være alt i den. Jeg plejer en paraply hernede i. Og et lidt mindre rum, og så er der et lille rum her foran, hvor jeg plejer at have min telefon liggende. Ja, så den kan have virkelig mange ting i. Den er bare helt sådan basic. En god crossover bag, og ja, den er jeg sindssygt glad for. Brother. Den her, den er faktisk nyere, eller jeg købte den her i december. Og det er faktisk en lidt sjov historie, fordi jeg havde brækket min lille tå. Så jeg skulle lige i Ilum og ned i Irma og handle lidt ind, fordi det var bare lige det supermarked, der var aller tættest på mig. Og så kommer jeg gående der med min Birkenstocks på, fordi... Ja, jeg kommer gående haltende med min Birkenstocks på, og jeg ligner vitterligt en, der sådan er løbet altså væk fra den lukkede eller sådan noget der, ikke? Men i hvert fald, det er den her. Så fik jeg bare øje på den her, og så gik jeg bare ind. Jeg kunne bare ikke vente. Altså, det var virkelig ikke et overvejelseskøb. Det var et impulskøb. Og jeg tror, den her lå til 7.400. Men jeg synes simpelthen, den er den flotteste brune farve. Og det er også med det her nylon-materiale, som Prada, de plejer at lave rigtig meget af. Og med Prada logoet her foran. De dage, hvor vi så lige fik tilbage efter her i december. Eller var det november, det kan jeg huske? Jeg tror, det var december, jeg brækkede min lille tog. Det var i hvert fald, da jeg købte den, og så brugte jeg den også som skoletaske. Og det har jeg også tænkt mig at gøre, når vi forhåbentlig kommer tilbage i skole igen. Men det er i hvert fald den her lidt sjove historie med den, og jeg synes simpelthen, at den er så flot, og der kan bare også være sygt meget nede i. Og der er sådan et stort rum hernede, hvor der også er et lille sådan rum her, og sådan en, et lille rum her. Ja, der kan være sindssygt mange ting nede i, og sidst her, da jeg var i sommerhus, så brugte jeg den også sådan til at have MacBook og alt det der med. Regner med tasker. Okay, det her, det er faktisk godt, fordi at det her, det var min allerførste Balenciaga-taske, og den er, når jeg så har fået investeret i andre Balenciaga-tasker, den er Umtomovic slidt. Den er i hvert fald umåndsligt slidt. Men det er den her lille sag, og jeg gik så meget med den, lige da jeg købte den. Jeg købte den af en brugt for 4.500 kroner, tror jeg, jeg gav. Hvilket er sindssygt overpriced i forhold til sådan der, hvor dårlig stand den faktisk er i. Men jeg var bare mega sådan der, jeg kunne godt have den. Og jeg har heller ikke rigtig set den før. I hvert fald, det er den her Balenciaga, og den er i modellen First. Så det er sådan en lille håndtaske, man kan godt... Hvis man ikke har jakke på, så kan man godt have den her oppe. Og ellers så er der ligesom den her lille...
lille rem til, som man ligesom kan have den her. Man kan dog ikke have den crust, den for sådan lille til den her rem. Ja, det er bare, at man, ja, Balenciaga First. Der er også sådan et her lille spejl med til. Ja, den er i den her beige farve, og jeg gik altså med den i hele 9. klasse, hvor jeg købte den, tror jeg. Altså, jeg var så glad for den. Du havde en MacBook i den. Oh my god. Nej, jeg havde tote bag, og så havde jeg den her. Var det ikke den, du lavede en MacBook i? Nej, min MacBook kan ikke være i den her. Jo, det var det, jeg kan huske. Nej, min MacBook kan ikke være i den. Det kunne den godt have dinglet ud. Jeg siger, jeg kan huske, det var den faktisk. Nå. Hold jeres kæft. Så har du bare den her. Så det her, det er faktisk samme taskemodel, og I kan se på den her, at den er slet ikke lige så slidt overhovedet. Men de her, de har en tendens til at knække, hvilket er pissirriterende. Nå, men det er også en Balenciaga-taske, og det er i den her virkelig umiddelbart flotte blå farve. Og det er også i den her model First. Det er i hvert fald fuldstændig samme sådan lille taske. Og den gik jeg bare sygt meget med i sommer. Jeg elsker at have den på til sådan et hvidt outfit, hvor jeg også har min blå Nike Jordans sneakers på. Det synes jeg bare er virkelig flot. Hvad hedder det? Den her, den købte jeg brugt til 2.800 kr, og jeg købte den via Trend Sales. Der er altså ret mange, der sælger deres tasker derinde, og hvis I gerne vil have nogle designertasker, altså fra en dansk person, der sælger det videre, så er Trend Sales et virkelig godt sted at kigge. Der er i hvert fald et kæmpe udvalg, og ja, så ved du også, den bliver sendt fra en eller anden i Jylland, eller 500 meter ned ad gaden, agtig. Men ja, det er fuldstændig den samme, og den har også bare der var min håndcreme. Jeg har lidt umiddelbart meget efter den. Den er jeg sindssygt glad for, og jeg synes, den kan spice et hvert lidt neutralt outfit op, når man lige har sådan en blå, lille, lækker sag med. Next. Fuck, det var tæt. Det var så tæt på. Okay, så den her taske, det var min første Balenciaga City Bag. Og det er ligesom bare deres helt normale Balenciaga City Bag. Jeg ved ikke lige. Det er den her med de her lange snore i hvert fald. Og de små dutter. Og den er faktisk også ret slidt, men jeg købte den for 3.500 kr på Trend Sales brugt. Og den er indfarvet sort. Det vil sige, at den har været blå før. Og hvis man åbner her, så kan man se den her farve blå. Jeg ved ikke, det har også resulteret i, at selve læderet er blevet sådan lidt stift, og især de her, de er blevet sådan, de plejer at være helt bløde. Jeg brugte den sygt meget her i 2.G, da jeg købte den, men grundet, at den er sådan lidt, det ved jeg ikke, så har jeg faktisk ikke brugt den så meget lige siden. Fordi jeg også investerede i en anden Balenciaga-taske, som er den, der kommer nu. Det her er nok den flotteste. Det er den flotte, det er min yndlingstaske. Jeg elsker den sammen. Okay, så nu kommer vi til min ultimative yndlingstaske nogensinde, og det er den her Balenciaga City Bag i det her ruskin, og i den her mega flotte, sådan brunlige farve, og jeg synes simpelthen, den er så flot, og den har de her gulddetaljer, og altså, jeg gik så meget med den. Jeg købte den i sommer på Vestager Collective, og jeg er simpelthen så glad for den. Det eneste, der er virkelig irriterende, det er som om, at den her, kan I se, det sådan er gået op her. Altså, det var der ikke, da jeg købte den, men det er noget, der er kommet, efter jeg sådan har gået med den og sådan noget. Ja, det er også bare en ligesom normal Balenciaga City Bag, og jeg synes bare, det her ruskin, det virkelig kan noget. Altså, det er, den er simpelthen så flot. Altså, jeg gik helt med den i sommer. Hvor meget var det, jeg gav for den? Jeg kan ikke huske, om det var 3 eller 6.000 kroner. Okay, du ved ikke, om du gav 3 eller 6 måneder. Det er to vidt forskellige steder. Jeg kan faktisk ikke huske det. Vitterligt, jeg lyder som den sygeste bitch lige nu, men jeg kan vitterligt ikke huske det. Jeg købte den i hvert fald brugt fra Italien, og det var via den her Vestager Collective, som er en hjemmeside, hvor du også kan altså købe sindssygt mange flotte, virkelig god stand, sådan designer-tasker, designer-solbriller, designer-alt. Og vintage. Ja, og vintage. Altså, det er sådan noget, hvor du kan bare finde alt muligt. Og det er sådan fra hele verden. Og den har jeg købt sådan, du ved, fra en fra Italien, så jeg er bare sådan rigtig. Og det der er med Vestager Collective, det er, at de bliver sendt til deres hovedkontor for, at de skal sådan undersøge, om den er sådan ægte, og de skal undersøge, om det sådan er god kvalitet, og at den lever op til kravene. Men jeg er sindssygt glad for den her. Det er vildt min yndlingstaske, så det er den taske. Vis den lige sådan her. Stop! Og så siger vi sådan der. Okay.
Okay, så næste taske, det er også sådan en her crossover bag. Og jeg har virkelig brugt den her meget. Det er virkelig bare sådan en go-to taske. Og jeg bruger den bare sindssygt meget sådan om sommeren, hvis jeg sådan, ja, bare lige skal ud og lige hurtigt svinge en taske over mig. Og den er fra Naked, og det er Astrid Olsens gamle kollektion med dem, så jeg tror desværre ikke, man kan få den længere, men den er i hvert fald sindssygt flot, og det er også med det her nylon-materiale, og der er ligesom både en lomme her og en lynlås her, og så er der bare et stort rum her. Next! Den her designertaske, den er fra Puenza Schooler. Jeg er virkelig, virkelig glad for den her, og jeg købte den på deres hjemmeside, da de havde 50% på deres tasker. Jeg tror bare stadigvæk, de har 50% på deres tasker. Så for ny koster den 13.000 et eller andet, så jeg fik den til 6.000 et eller andet, og det er jo sindssygt godt for en altså helt ny designertaske, der normalt står til så meget. Og det var faktisk meningen, da jeg købte den her, jeg ville bruge den som skoletaske, og det er, by the way, deres PS1 bag. Og jeg har den i large, og jeg kunne bare godt tænke mig den i medium, tror jeg. Fordi jeg synes, den bliver sådan lidt tanden lidt for stor. Men jeg er virkelig, virkelig glad for den, og det er også sådan en, som man både ligesom kan have sådan her, og som crossover. Og fordi den er rigtig lang, og tråden ikke kan justeres, så har jeg lige bundet sådan en knude på den her, så den bliver sådan perfekt størrelse-agtig. Jeg har... Nej! Altså... Det her, det er en taske med baggrundshistorie, fordi at det her var faktisk min første sådan designer-taske. Altså, den er fra Cedric Voltaire, og det er deres, hvad hedder det, rocket bag? Vi var faktisk sammen med det, det var ja. Ja, det var på blå på... Ja, blå på... Blå mandag. Blå mandag. Jeg var lige blevet konfirmeret, og jeg havde fået nogle konfirmationspenge, og så gik vi på strøget, og så gik jeg bare forbi den her, og jeg har et eller andet for det her slange print-agtigt. Og jeg kan huske, jeg spurgte hende inde i sådan der butikken, er det ægte slangeskin? Og så siger hun ja, men det er det jo ikke. Det er det vitterligt ikke. Hvad er det så? Det er jo bare sådan noget fake. Det er i hvert fald ikke ægte, det kan jeg se. Men det er i hvert fald den her. Jeg synes faktisk, den er virkelig flot. Jeg går meget... Altså, der, dengang sådan, man gik lidt i byen og sådan noget der, så gik jeg altid med den her, fordi den er bare sådan meget elegant. Og der kan være mikroskopisk lidt ting i den her, men det er også bare sådan lige, hvad man skal bruge, ikke? Og der er et rum her, og så er der et rum, altså sådan, som går hele vejen ned her. Og så er der sådan et bagrum her. Og ja, den har også fået lidt misfarvninger heromme bagved. Det er faktisk irriterende, at den er blevet slidt. Men det er i hvert fald et godt minde, der... og så er den blevet købt på en god dag. Og ja, den er bare flot, synes jeg. Næste taske, det er den her sådan crossover bag. Og den er fra Markberg, som jeg engang havde et samarbejde med i sommeren 2019. Og jeg gik bare sådan ekstremt meget med den. Jeg synes simpelthen, altså den er virkelig lækker. Den er sådan den her brune sådan læder taske her, og så kan man bare skifte remmen på den. Men jeg har valgt den her virkelig flotte sådan rem med de her lidt sådan sølv- og gulddetaljer. Jeg synes virkelig, den er flot. Ja, jeg gik virkelig meget med den, og den er også bare nice. Okay, så næste taske, den er fra Nuno faktisk. Og jeg ved faktisk ikke rigtig, hvad deres model hedder. Men den er ikke det her ruskin, og den er faktisk et, altså mega flot. Jeg gik med den som skoletaske i 1. G. Jeg havde altså min MacBook og sådan ting i den store rum. Og så her i det her forrum, der havde jeg ligesom sådan min pung og min mobil og mine nøgler og alt det her. Så det er i hvert fald en virkelig god taske, hvis man leder efter en lækker skoletaske, som også er praktisk, og hvor dit arm rent faktisk kan være inde i de her... Hvad har I lavet? Næste taske, det er en taske, som sådan en, jeg har gået i folkeskole med, har lavet sit eget brand, der hedder Esther Hong. Young. Hun hedder i hvert fald Esther Hong. Hong. Jeg tror altså, det er udstavet Hong. Yeah. Og det er egentlig bare den her, sådan lidt inspireret, jeg tror det er sådan 00'ers ligesom skuldertaske. Og den er jo bare helt simpel og helt perfekt til altså alt. Den matcher vitterligt alt. Hvis I er interesseret i de her tasker, så har hun lavet en Instagram-side, hvor I kan gå ind og bestille dem. Lave dem i alle mulige farver og ting og sager. Og det er også lavet i sådan noget lidt nylon-materiale. Den sidste taske, jeg rigtig gerne vil vise jer i dag, det er den her virkelig flotte, store taske. Og jeg brugte den altid i sommer som sådan en strandtaske, eller hvis jeg skulle ud og bade i kanalerne eller sådan noget der. Og det er også fra et samarbejde, jeg har haft med Naked, og det er den her grønne, ja, sådan lidt tote bag-inspireret taske. Og den er fra Tina Marias kollektion med Naked, og den er simpelthen så flot. Altså, jeg brugte den vitterligt non-stop i sommer, som, altså, fordi man bare kan have håndklæde og alt sådan noget her i, og så samtidig er den også flot.
Så that was it. Pissegod assistent. Ja, det var du faktisk virkelig. Så det var egentlig alle mine tasker. Jeg håber, at I måske fik lidt inspiration til, hvis I mangler en taske, eller bare fik lidt indblik i alle mine tasker. Nu har de været så efterspurgt, når jeg viser nogle af dem på min Instagram. Så jeg håber, at I fik svar på nogle af jeres spørgsmål, og bare egentlig fandt den her video interessant. Husk, at jeg har den her rabatkode til Next Story, og husk, at jeg har lavet min egen kollektion med Nikke, som jeg også rigtig gerne må tjekke ud. Og så håber jeg egentlig bare, at I får en fortsat god dag, og har det godt, indtil vi ses igen. Ja. Og vi ses i alle mine fremtidsvideoer. Hej hej.